Hej, velkommen til Fitness Mind TV. Jeg hedder Michael. Her på kanalen vil vi give dig nogle øvelser, som du kan lave personligt, som du kan dele ud til dine medarbejdere. Vi har fokus på øvelser, som kan laves i arbejdsdagen på kontoret eller på din arbejdsplads. Øvelserne er fysiske øvelser, det er mentale øvelser, som gør, at det forebygger skader og gør, at du får mere energi i løbet af dagen. Så rigtig god fornøjelse.